Hei, og velkommen tilbake til vår YouTube-kanal. Nå står jeg på en metallplate. Fordi at det er sånn at jeg kan ikke ha noe magnetisme for å gå inn i fabrikken til Gryphon. Da kan vi ødelegge små komponenter. Det er bare å trykke her. Good to go. Da er vi inne der hvor det lages printkort, altså det som sitter i dakker, forsterker og alt sånt. Og her må det være skikkelig nøyaktig. Hva er det vi har her? Ja, her der står vi ved vår SMD-linje. Nesten alle prints som blir brukt til Gryphons produkter skal på starter herinde. Det blå skab der, det er fugtstyret. Der har vi altid en oversigt over, hvad er komponenterne blevet udsat for af fugt. Så når man til et punkt, hvor komponenterne de skal bages, for at man sikrer, at kvaliteten er i top. Se på disse her rullene her. De skal nå til maskinen, og så kommer alle delene på printkortet riktig plassert. Det bestemmer nemlig de rullene, når de ruller inn i maskinen. Når vi setter en ny produksjon i gang, så kommer rullerne ut på trays som det her. Hver rulle der er påført produksjonsnummer fra produsenten, så vi har full sporbarhet på, hvor kommer komponenterne fra, hvor gammel er de, hvad er produktionsnummeret på dem. Ud fra det her, der kan vi så med en håndscanner scanne, for at sikre, at det er den rigtige rulle, vi tager op til produktionen. Og så herfra kan vi stille op til at køre på SMD-linjen. Når alle emnerne er plukket ud af systemet, så er vi klar til at stille op på feeder til vores SMD-linje. Reelt set så den måde, hvor komponenterne de ryger ind til SMD-linjen på, der har vi feeder som dem her, hvor at rullerne de bliver fremført herpå, og så bliver plukket af robotten. Sådan at de rullene fortæller, hvordan det skal blive på printkortet? Er det rigtigt? Ja, det er korrekt. Hvad er det, som er information på de rullene? Grunden til, at der er så meget information på rulleren, er i store træk for at sikre, at dels de rigtige komponenter, der bliver sat på. Det er jo selvfølgelig vigtigt for, at forstærkeren i sidste ende fungerer som ønsket. Men den anden grund til, at der er så meget information, det er, hvis en producent kan se, at der har været en uhensigtsmæssighed i en produktion af en eller anden serie, så har vi fuld gennemsigtighed i, at vi så kan isolere de komponenter, inden de bliver monteret på et print. Så her er det fuld kontrol? Ja. Det er masse maskiner her, og hele denne rekken av maskiner gjør at man faktisk får printkortet ferdig. Det kommer ned der. Første skritt, der alle printene blir satt opp i en rack, og den fremfører printene inn til screeneren. Screenerens funksjon er i store trekk igjennom en ramme, og påfører det loddepasta, som man skal bruge for at montere de her komponenter. Når printen er færdig i det her stadie, bliver de videreført til SMD-maskineren. Der, på det punkt, hvor de kommer ind til SMD-maskineren, der ser man i store træk et rå print med loddepasta på toppen. Så er vi klar til at montere komponenterne ned i den her flydende pasta. De tre efterfølgende maskiner her tager alle de modstandere og andre komponenter, som er stillet op på de her feeder. Og så med en robothånd i store træk placerer komponenterne på printen. Ja, så kan vi åbne her. Maskinen, som jeg forklarede, på hver af de her positioner, der sidder der en komponent klar. Den robotarm, vi ser her, kører hen til den her position, samler en komponent op, kører hen til kameraet, tager et billede af komponenten for at sikre, at vender den rigtigt, og så placerer den på printet. Når alle komponenterne er placeret på printet, på det sidste stadie her, bliver den fremført ind til ovnen, som så får loddepastaen til at hærde. Når printene er færdige igennem SMD-maskinen og i sidste ende ovnen, så kommer de ud i paneler som det her i en rack.
På det her stadie der er alle SMD-komponenterne monteret på printet. Og det efterfølgende stadie, før at de kan komme ind til håndmontagen, det er automatisk inspektion. Der har vi en maskine, som går ind og verificerer, er alle komponenterne placeret korrekt på printet. Den kan vi prøve at vise dig. Den maskine, vi står ved her, det er en automatisk optisk inspektionsmaskine. Og det maskinen den, i store træk gør, det er, at vi har en fremføringsstation her, hvor at maskinen fra de racks, der kommer ud af SMD-linjen, kan fremføre print ind i den her maskine. Så tager den et billede i meget høj opløsning af printet, og så verificerer, sidder alle komponenterne, som de skal. Når de kommer ud her i enden, jamen så er de egentlig klar til at skulle komme ind til håndmontagen. Når printen er færdig inde i SMD-linjen, så kommer de her ind og bliver håndmonteret. Nogle print har mange SMD-monterede komponenter, og nogle er udelukkende håndmonteret. Sådan et print som det her, det er et output-board til Diablo 300. Og der er nogle komponenter, som bliver monteret her i, inden det bliver bølgelødet. Lige nu så sidder alle de her komponenter løs. De skal igennem en bølgelødder, før at de her de er færdige. Efterfølgende så kan der blive monteret nogle stik derpå, eller noget, der bliver håndlødet. Og til sidst så bliver de sat på en køl for at blive samlet til en forstærker. Det her det er arbejdsstationen, hvor vi starter med at samle de fleste af de her forstærkere. Eksempelvis de Diablo 300, som vi står og kigger på her. Processen er sådan, at der bliver legnet en masse bundplader op her. Vi laver typisk 10-15-20 apparater ad gangen. På bagpladen der bliver monteret en transformator og et print, og så bliver det her samlet til en enhed. Løbende som det her stadie det bliver færdigt, så bliver emneren skubbet videre til de efterfølgende stationer. Her sætter vi output-moduler på selve bundpladeren og får dem samlet med mainboardet. Vi sætter bagpladen på, og vi sætter fronten på. I den her afdeling der laver vi primært opsamling af output-moduler til alle de enheder, vi laver. Det her det er en trafoboks og en kapacitorbar til en Mephisto, der er samlet. Det vi er ved at samle herhen, jamen det er i store træk sidebaren til en Mephisto. Den afdeling vi har her, der laver vi fortest på alle vores apparater, inden de kommer i burn in. Det vi gør i fortesten, det er, at vi har et dokumentationssystem, hvor vi går ind og verificerer, er alle skruerne monteret, som de skal, sidder kablerne, som de skal. Er CD-drevne konfigureret, som de skal lige præcis på en ETOS. Og så kvitterer vi for, når selve fortesten den er lavet. Når enhederne de er færdige i fortest, så bliver de sat ind i den her rack til burn-in. Vi har en mulighed for at sætte ret mange enheder til ad gangen. Det tager tid, før det bliver færdigt. Ja, det tager noget tid. Man kan sige, at en fortest herinde, det er typisk måske et par timer. Så har vi burn ind i 48 eller 72 timer, og så er der en sluttest. Spændende at se på produktionen til Gryphon. Husk at trykke like og abonner på vores kanal, hvis du vil have flere sådanne videoer som dette.